Ja, der stod en eller anden i spawn. Ja, vi venter på en Se. gul, okay? Ja, godt, han begynder at dem igen. Kør tilbage. Det er cool. Kør tilbage. Kør tilbage, bare kør tilbage. Nej, vi holder her, så rusher vi. Du er så fucking kedelig. Hvad er vi på? User left your channel. User joined your channel. Må jeg skyde over det? Ja, der er den, mig. Ja, nej. Bare rush ham. Men med run. User left your channel. User joined your channel. Wow. Er du fucking seriøs? Han bruger en der fucking box. Jeg ved godt, hvor han er. Jeg ved godt. Han er jo helt ovenpå. Hold op, Nej, han han skal er- til mig. Nej, fordi de har taget den på igen. Error. Fuck. Jeg mistede seriøst min gun. Nej, flyt dig. Flot han på wallbang. Seriøst, han sidder fucking bug abuser! Jamen det er flot, du kan finde en bugget bygning. Ja, det er klamt det der. Han står og skyder efter mig. Det er fyldt med træer. Error. User Tag en disconnected sådan from pistol, your tag en channel. sådan pistol for helvede. Fuck sake, hvor ligger han? Man, kig. Ja, jeg kan godt se det. Der er penge her. Hvor ligger han? 1 mil! Og 600.000, wow. Det var flot, han spawner penge ind. Hallo, skyd ham lige når han kommer igen, jeg skal lige have en håndpistol. Sødt kommer. Danny, når han kommer igen, så skyder ham lige. Jeg skal lige have en sådan pistol. Nej, jeg har ikke nogen idé. Hallo drenge, jeg hjælper jer. Jeg hjælper Hallo, dude, har du en håndpistol? Har du en håndpistol? jer. Nej, desværre. Hvor søger de? Men drenge, jeg skal lige hurtigt gå. Jeg kommer lige lidt. Nå, er det man er blevet slæget? Kom. Vi skal lige op til rabat, dreng. Det er svært, når jeg ikke er nogen. Hvad er det der for Jo, kom.
User left your channel. Hvorfor? Tak. Fuck's sake. Opnå ind din konto. Kør på rebel. Kom nu. Han spawner penge ind. Han havde præcis et billede. Han kunne også bare have 1 mil og Meget. User joined your channel. Hvad? bare have 1 mil og 1 krone. Jamen det ved man også gøre. Lige præcis Det kan være, han går ind med her, den så du lige navn, præcis har en million. Det vil ikke give nogen mening. Hvad? Og så, nej, han har spawnet ind, fordi jeg har også skudt ham før. Og han kan ikke have noget hen til at tæmme dem, for han begyndte instant at løbe ind i den bygning der. Så han havde en fordel med at sidde og bok. Man kan godt lave en lå af tæmmen derinde. Ja. Jamen jeg har alt det der på kort, hvor han sidder Hvorfor har han abuser. så? Jeg løb bare ind til ham og skød ham. Okay, klar, han står der. User joined your channel. Jeg Jeg nåede var så lidt ramme for nogle screening. kugle. User joined your channel. What the fuck? Kunne jeg tage det der? Au. Au. Hvis der er nogen, der holder de der husheste i dag, de skal så bare dø. Ja. Så jeg Ja. House får of Heste. altså, House of Heste. Jamen, vi skal fuck lige have den husheste. ind, og så skal vi skyde den. Er der nogen dernede? User Den left der your Jeg er channel. lidt bedre til at ramme i dag. Blyot. Jeg er lavet op på sådan 7 kills eller sådan noget. Jeg skal have en anden gun end den her. Ved ikke, jeg vil købe. User joined your channel. User left your channel. Nej, jeg ved ikke, hvad det User joined your En channel. lynx. Nej, en AK-12. User left your er. channel. Det er skrald, synes jeg. Og din kæft, mand. Fucking OP. Bare fordi du er dårlig Jeg til får at den ramme. her. Fuck er det? Hvad fuck er det her for noget Det er en børnepis, mand? sniper. Og Fucking en lort. fuld auto. Ej, Roger! Jeg kan ikke nå den. Spurs gun på den anden side, mand. Jeg kan ikke nå den. Hvad sker der? Jeg står lige ved siden af ham. Er vi enige? IJ, hvis du er en scrollbox. Nej, jeg kan sagtens se mit User våben. joined your channel. Jeg prøver. What? Hallo. Jamen, jeg er done. Men mister man også... Oh my god, jeg skal lige købe noget. Hvem skyder på os? Der er ikke nogen, der skyder. Dem der Danny, der han er aggressiv. Jeg kan fucking ikke. Jeg kan ikke Er der ikke scrolle en på. AMS? Jo. Nej, det er ikke en AMS, der er en EMS. Man vil du ikke købe sådan nogle her Max til mig? Jeg kunne bare ikke gå ind i Rebel. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jo, vent lige lidt. Sådan der. Der er der AMS. Det her det er AMS. Prøv lige drenge. Fuck, hvor OP alligevel. Hvad for nogle max? User joined your channel. Sig hvad for en gun. Men det er ikke mig, der skal have det. Det er Danny, der skal have noget. Godt, hænderne op, det er politiet. Hænderne op, det er politiet. Det er politiet. Der er flere. Er det bullet? Ja! Jeg havde det der, hvor man trykker. Op på User stenen, op på left your stenen. channel. Op på Jeg stenen. har ham med, jeg gør den. User joined your disconnected from your channel.
Hvem der? Det sjove, det sjove, Bare lad være User med at joined tale. your channel. det sjove, han ved ikke engang, hvor det er. Han sidder Jeg og bestemmer. skriver. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Hold din kæft, din lortepanser. Hvordan ved du, hvor Rebel er? Kom op og hjælp. Seriøst, han ved ikke engang, hvor fuck... Hvad fuck er det der for noget admin, seriøst? Han ved ikke engang, hvor fucking Rebel er, mand! Fuck den her kommune, seriøst! Prøv dem eller hvad? Jamen, det er tænker bare... Nok er det. Det er fucking Error. User left your channel. Flot failure per pulle, altså. Hold da kæft. Men fuck alt de laver, de står De bare ved der. ikke engang, hvor Rebel er, og ham der, han har en alt for stor gun, så man ikke må rende rundt med. Jeg går op og skyder. Ja, jeg ved ikke, om han har sådan en fucking... Jo, han har en eller anden sniper, som er... Nej, men synes de har sniper, og så sætter de bare close range scope på, og så går de op. Altså, det må de ikke. Kom. Nå, men kom, vi kører en bil og kører op og skyder dem. Fucking cancer, seriøst. Jeg skød ham 4 gange i maven, han døde ikke, seriøst. Hvor fucking OP Veste har de? Er det ham? Vent, Gandalf. Svær okay. Vi skal lige have Danny med. Nej, men der er ikke plads her. Danny købte din egen bil. Danny købte din egen bil. Vi kører derop. Kør. Der er ikke plads i bilen. Ellers er der ligesom ikke. Så har vi ligesom ikke taget dig med. Ellers havde vi taget dig med, hvis der var plads. Fuck det der. Jeg kører derop. Ja, han bare kørt op. Jeg kører direkte op. Kom. Jeg går ind tilbage. Jeg skyder ham der Romeo. Og så har ham der åbenbart. Så kan han stå uden nogen gun fremme. Hvor jeg så går ud og skyder på ham. Rammer ham 3 gange i maven. Så kan han lige pludselig godt have en gun frem og stå og skyde mig. The fuck, seriøst. Den her kommune, den er så bugget. Jamen, jeg har skrevet til dem. Hvordan ved I, hvor Rebel er? Fucking cunt. Her er RP. Der er jeg skrevet til dem. Altså, Jamen, det er først nu, der kommer PT på. Jamen, du kører bare derop. Bare kør derop. Nå, men PT ved heller ikke, hvor Mig og Mac kører op. Ja, PT ved godt, hvor det er. Men ikke normalt. User left your Nej, channel. der han er endda. Jeg er ligeglad om han fucking er sødt. Han kan stadig ikke. What the? Guys, han er ikke engang sødt, ham der render rundt. Han er politiassistent, han render rundt med en fucking sniper og sødt uniform. Hvad er der? Han er ikke, ham der Michael Lead, han er ikke engang sødt. Han er politiassistent, og han render rundt med en sniper og fuld SWAT uniform. Sut min løg, det må han ikke det der. Det gider jeg ikke det der pis. Fuck, klamt det der jo. Det må han ikke det der. Han må ikke engang rende rundt med det outfit, som han har. Hvad er det for, han har? Ja, han har fuld SWAT uniform, og han er politiassistent, han er ikke andet. Han er sødt. Så han er ikke sødt. Nå, han er, okay, han er PT. Mike er PT, det er derfor. PT ved du kun først efter 10 minutter. Wow, på dag. Slå du min holder op på Ja, bakken. ja. Op til ja, venstre, op til venstre. Hvorhen er det, de er? Ja, kan du ikke se der speed, den er lige deroppe? Der. Ja, han lukker lige der. Han løber rundt med gun. Nej, fanden, det skal da... Nej, Nej, det der, det er Lannisters. kør. Det må ikke stå der. Lannisters er der. Ja, hvorfor skyder de på os? De er ikke Kør for helvede! Jeg gider ikke dø, bare kør! Kør! Bare kør lige ned. Bare kør ind på Rebel. Jeg kører bag. Jamen, Lannisters, de sidder oppe på stenen og skyder. Ja, men Stop nu her, stop her. Fucking god. Mac, han hopper ud, og han er ghost på ryggen. Men det er lige meget bare at skyde dem, de der Lannisters der. De kan ikke finde ud af det. De er oppe på bakken ved politibilen.
Jeg har sagt til Mac, at han bare skal skyde alt dernede. Nej, ikke også selvfølgelig, altså. User joined your Nej, channel. ikke jer, men alle de andre. Han må have penge på sig, fordi så kan han nå rebel herindefra. Hvor er I henne? De er oppe på de der bakker, de er Jeg prøver at køre op de til er dem. på stenene, på stenene. Jeg kører Nej, op til de dem. skyder der bare. Må de ikke? Hvorfor gjorde de det så på os? Jeg har spottet en af dem, han ligger lige i midten. Jeg kører dem over. Kom til at peek. De skyder bare på mig. Jeg ved det. Jeg tror, du vi kørte væk. det jer, der User står joined your hernede? channel. Ja. Sig lige, hvis I ser nogen. Jeg kan ikke se nogen. De er over ved en sten. Ja, nu. Ej, mand. Der hvor Jeg jeg har marker. 100k på mig. Kan jeg ikke købe en håndpistol for det? Ja, du kan. Ring. Marker du nede? Nej, der er Du kan se der er det en i officer. chatten. Ja, der er en inde i laden. Der er en inde i laden. Kom så, vi rusher. Nej, du Kan kan jeg ikke rush ham. Du bliver skudt op for bakken af en anden landingstrasser. Ja, jeg kører derned. Jeg får dem lige Hvis det er der en af jer, der har en hurtig bil, må I ikke lige låne den der HSV? Jeg er hos Svend. Lad mig lige låne. kører til ham. Danny, lad mig lige låne HSV. Kig, han kommer lige bag dem. Kig op på bakken, dreng. Han kommer lige bag dem. Hvem gør? Han der på Ghost. Hvor Svend? Hvem er det, der kommer i hos Svend her? Det er mig, der er her. Kom nu, lad mig lige låne din HSV. Ja, det bliver nøgler. G, han er død for fuck's sake. Bare. Okay, nej, okay, ham der er Jack, der han skal dø. Så det var fuck der, jeg så ham. Sig lige, hvis du så ham. Ja. Hvor er det, kan vi købe HSV? Dodge dealer. Dodge deal. Jeg kører om bag dem. Nej, det gør jeg. Nej, jeg har en fucking lortegun. Det er meget. Oh, fuck. Jeg kører langt op, baby. Kan man ikke hoppe over, når man har en gun i hånden egentlig? Jo. Kan jeg prøve at hoppe over? Nå, gør det. Jeg kan se. Ja. Okay, jeg bliver simpelthen skudt på helt herude. En sødt. En søde? Hvor er der søde? Ja, det ved jeg ikke. Jeg bliver direkte plaffet på i skoven. Så lad være med at få flanken. Jeg bliver skudt alt for groft. Søde, det har også. Jeg synes folk alle de bare skal deltage. Ude i den skov til vores højre, der er sødt. Alle? Ja. Alle er blevet plaffet på derude. User left your channel. User left your channel. Jeg har sagt ham, der bare skal skyde alt. User joined your channel. Ja. Jeg sniger sig om bag Lenny, sådan noget. User joined your channel. Jeg dør. GG. Hvor hyggeligt. Hey, de kører væk, de kører væk! De kører væk i Audi'en. Åh, fucking pussies. Jeg kører op bag i mig nu. Nej, jeg kan ikke komme om bagved dem sødt. De sidder og holder, og så skyder de lige på mit fucking der dæk. der? Det er mig hos Ven. Fix hos Ven. User left your channel. Du skal User ikke skyde joined your Mac. channel. Oh Han my har sort god, er det ham, tøj på. der ligger? Oh my god, er det ham, der ligger Jeg lige så foran? tøj. Det ved jeg ikke. Kom. Kom og skriv det op. Skriv til ham. Skriv til ham i stedet. Wow, du var Mac, wow! Jeg har ikke tid til at skrive til folk. User left Kom your bag channel. dem og flanker dem. Bare bliv hernede. Der kommer sødt med, jeg bliver knippet. User joined your channel. Er der ikke flere Lannister eller noget, de alle sammen? Jeg ved ikke. Dreng, jeg kommer deroppe af nu. Jeg har lige præcis 100 kroner til at købe sådan en MP7. Jeg ved ikke, om der er flere, men jeg tror stadig, der er sødt ud i skoven. Nej, Kuko også i live, ved jeg. Er det der, der kommer i HSV? Ja, det er mig. Jeg ved, Der kommer Der kan jeg høre sødt. De skyder bare.
ikke en. Hos Jeg kører op til til skoven. Hvad med at køre op til dem? Du bliver skudt. Kør ned i rebelmark, og så køber. Politiet kører op til jer. Kører de ind Nå, i nej, rebel, det gør- eller? Nej, det gør jeg. Hvor kører de hen? De kører rundt om. Du tømmer max på dem. Kommer en sødt ham op til mig. Bare, Sig til, hvis du bare er på plaf. hjælp. Ja, min position, dreng. Plaf dem. Jeg kan ikke se dem. I sidder i sødhammer, den er bulletproof. Nej, den er ikke. Nej. Hvorfor jeg fik... Ja, det var den sidste, tror jeg. User Nej, left your det Nej, channel. kører sgu stadig rundt. Hvor er de henne? Det var den sidste. User joined your channel. Der er flere i bilen. Nej, hvor er det der henne? User left your channel. Jeg ved ikke, jeg kommer i en grøn HSV. Jeg kører sort. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Jeg håber, at sødt hos Svend er åben. Nå, men hvor er I henne? Følger I bare vejen, eller hvad? Hvor langt ned nåede de? Det er ikke særlig langt. Det er ikke særlig langt. Jeg fik Jeppe Juhl. Vi har keycards, vi kan komme ind på PD nu. Vi kører ned til den anden, ned til den anden sødhammer. Der er 2. Nå, der. Man kan også synes meget ved vores gangbil. Er vi enige? Ej, hvad? Vores V, den er ordentlig god. Det er User rigtigt. left your channel. What? Var der ikke 2 sødhammer? Er vi ikke enige om det? Nej, der User var kun joined your en. Dreng, channel. hold mig lige, jeg køber. Ja, vi skulle da. Nej, den holder ude i skoven her. Helt ude i skoven. Kør ud til den. Jeg blev skudt på sidst jeg var derude, så det tør jeg ikke helt. User joined your channel. Eller kommer I med ud, eller hvad? Jamen, jeg kan ikke se den. Jeg skal lige købe Den er helt ude i skoven til venstre, for fuck's sake. Okay. Altså, ude i skoven til venstre? Ja. Den skov, der er nord. Ja, nord. Ja, okay. Jeg kommer fra venstre side af, som kan se. Er den dybt nede, eller er den lidt oppe på bakken? Det er oppe på bakken, altså du skal bare komme. Altså det er han for sten af. Hvad så? Der ligger sgu penge. Jeg håber, der ligger mange. Det var 400.000. Det er ikke galt. Lol, alle bullet de skød alle dem, der var på bakken, tror jeg. Nej. Ham der Mac, han skød dem. Der er ingen næste, der er her nu. Hvor er de? Vi tager dem, vi tager dem. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Hvor er de henne? Rebel. Er de rebel? Jeg er på Rebel. Er de det? Jeg kan Ja, ikke se vi dem. kører og tager dem. Jeg kan ikke se dem. Mark siger, de ender. Alle inde i Mark, starter. hvis du bliver taget. Ja, sig han skal tage User sine hænder op. left your channel. Hvad nu? Han er blevet taget. User joined your channel. Wow, hvad rullepøls. Hvem skyder? Seriøst! De kan ikke finde ud af RP, man! Fucking hader det her hold, man. Fuck det her hold, man. Den kører rundt. Hey, min ham. Du er ikke engang fucking til stede, din lille bøssekal. Fuck, du er lort, Danny, seriøst. Den er den mest fucking lortet. Jamen seriøst, hvor fuck sidder ham der? Wow, de sidder helt ude i siden. Wow. Det lyder som en big ude foran. Hvad rullepølse? Vi sagde, vi ikke havde startet Hvad op, jo. rullepølse? Hvad rullepølse? Ja, de starter gerne på det. Der kører en hvid bil, du har med drab før. Error. Hvad er rullepølse? Ja, kom, vi kører direkte op og skyder dem, seriøst. At de sidder og lægger snipers ude for fucking taster, det gider ikke det der. Kom, vi kører op og skyder dem nu. Jamen, jeg har ikke nogen gun jo. Hvordan kan I spawn med guns, når jeg bare ikke gør? Det ved jeg ikke. Kom nu, jeg har ikke tid til det her. Ja, men jeg har jo fucking gun. Danny, Også bare, de starter ikke engang igen det rullebøs. De bare skyder mig. Eller de tager mig bare i zip-toys. Danny.
hallo, er det dig, Mac? Ja, Sorry, jeg skød dig lige før, men vi skal lige op og aflive Lannistars. De er lige fucking skudt på os. så bare kom ind. Op. Og de sidder og har snipers ude her. Nice, Danny har skudt en. Seriøst, var det egentlig klamt, at de sidder og lægger snipers ud? Det synes jeg seriøst er bøse. At de allerede sidder klar. Det er jo direkte PvP, User synes joined your jeg. channel. Helt vildt Også bare, det de her. starter ikke engang. Først de gør det, bare slå mig ned. Og jeg Siger gider bare ikke til, engang op i support. siger bare til, hvor I skal sætte sig hen. Ja, bare ind i rebel. Hallo, dude. De starter ikke engang kælde rullepøls. De slår mig bare ned, og så sætter mig i tiptøjs. Ja, lige præcis. De kan ikke finde ud af RP. Jamen, jeg gider ikke engang i kommunen, fordi de får sådan en lille bitte advarsel på et runde for en. Og de skal have 100 før de fucking spænd. Det er jo ikke engang sjovt. Vi er på vej op igen, Danny. Er der flere Danny, du skal gøre præcis det samme som dem. Lad være med at starte fjendtlig rullepøls. Bare slå dem ned, og så User sætter vi joined your tiptøjs. channel. Danny, er der flere? Ja, der er 2. Okay, hvor er de hen? Positionen, vi kommer 3 nu. Fuck, den her bil, der er skrald. Jeg er bare nede i rebel. Ja, okay. Køb en HSV. Okay, hallo dude, når du kommer ned, så kør ned til højre ved barrikaderne, okay? Den er OP. Hallo Gandalf, hvordan spawner I med våben? Fordi du bare, du skal bare synke dine data, og så bare Det gør jeg logge også. hurtigt ud. Det gør jeg også, men jeg mister min gøb. Jeg har alt Jeg ved andet. det ikke. Så putter jeg bare min gøb i backpack. Jeg har også lige mistet min gæt. Bare lige åbn bilen, dude, så vi kan hoppe ud. User left your channel. Ej, så bare- den her vej. What the fuck? Jo, Jo, vi skal. Skal vi den her vej? jo, vi skal den her vej. Kør, for helvede. I'm on the way, den er fucking langsom over i det der græs der. Ja, og så bare lige snart du kommer ned, så drej til højre. Ja. Så. No way, den den er er super på vej. Vi er på vej. Vi kører i en grøn Dodge. Lige snart her. Drej til højre. Kom Det er ned i mest skoven af. Jeg har set Ikke en venstre, bil, højre. Nu. Men de skyder bare på en bil, når de ser. Jamen, vi er dernede nu. Hvem er det? Jeg har en MP7. Hænd op. Det var pulje. Skyder de på jer? Ja, det gør. Skyd. Nu er der så opmærksom over. Er det jer, der løber ud ved den grønne? Det er en grøn Dodge. Han hopper over! Er han nede? Nu. Der er en til dernede. User left your channel. Det var Jack. Ja, jeg kan se ham. Hvor er han henne? Nede ved Marks gamle bil. Han hopper ind i rebel. Ja, jeg tager for laden af. Mark, nede ved de. Han er hoppet ind i rebel. Jamen, jeg tager for laden af. Han er død. Nice. User joined your Små channel. homorunger. Er der flere? Ja, der er en til, tror jeg. User left your channel. Sex! Jeg kører ned i en sort HSV. Sig til Mac, han skal få skaffet sig en radio. User joined your channel. Den er clear, dreng. Kom hen. Nemt. Fucking små unge. Lad mig lige få de der penge. Tag lige sammen. Tak. Hvor mange var der? Og kun 200 eller en K, men jeg skal lige bruge dem. De kommer. Se, kom hen. Det er panser. Medic er hernede. Ej, det er Medic. Jeg siger lige, at han er faktisk ubrugelig lige nu. Han skal bare gå ind og lave noget andet. Tror jeg ikke. Din til Medic, der ikke er nogen døde. Oj. Oh shit, pas lige på. Hallo Medic? Medic, du ved godt, du kan bare lige så godt gå og arbejde, fordi der er sådan en fejl i kommunen lige nu. Så lige snart du dør, så klikker du enter, så kommer du ud af kommunen, og så kan du rejoin. Altså. Så gå, det eneste du gør lige nu, det er, at du ikke må blive skudt. User Det er joined your alt. channel. Du kan ikke lave noget lige nu. Jamen, jeg kunne heller ikke forstå, hvordan I kunne forsvinde så hurtigt. Nej, lige præcis. Jamen, der er en fejl lige nu. Det var derfor, jeg ville bare ud og se, Ja. om der var en gud, du kunne have dannet. Nej, jeg får et lift af en sød mand i Porsche. Men så vil jeg køre Lad igen. være med at Ja, skyde den der bare gå ind som ikke gå fri fra arbejde og lave nogle penge, eller gøre Jeg det. køber en Det var øl. fordi, Ja, jeg alt kunne væk, med at komme alt væk, på arbejde, men... Ja. Det Pas var lige Det på, giver bare Medic. ingen mening.
slip på mig. Så kommer I hos V. Kommer Ja, det bort. det er mig. Mange tak for liftet. Pas på, jeg pusher bilen. Hallo, dude, jeg fik to af de der husheste. Jeg fik 3. Eller 2 også, tror jeg. 2, tror jeg. 2 eller... Jamen, det er jo klart nu. Så der så Men fuck, begyndte det var jeg... nemmere at skyde, dreng. Jamen, der begyndte jeg også bare at skyde efter Dreng, ham. der er en anden bil, Vær lige klar. Jeg køber en lyng, så er jeg lige glad. Martin, koster mig. Vent lige lidt. Jeg lægger mig klar. Kommer. Det er dem. Køb den gun. Det er dem. Jeg ved ikke. Det var Porsche, tror jeg. Jeg løber ind i laden. Kom nu. Jeg løber ind i det her hus, sådan. Mark, kan du gå ud og kigge, hvem det er? Der bliver skudt. Det er ikke ind mod os, det der. Jo, det er. Det er en teknik, der skyder. Sig lige, om I kan... De siger det er politiet, hedder nok. Det var close, det der. Sørg lige for, at de ikke kan hoppe ind bagved det, drenge. Sørg lige for, at de ikke kan hoppe ind Ja, bagved. men de hopper ind bagved, dreng. Jeg sidder nemlig i laden. Ja, men det er da sådan noget pis politi. De kan ikke engang skrive. Det er PT, tag hænderne op. Jamen, vi kan ikke engang være i fred hernede, synes jeg. Enten så er det Lannisters, eller så er det... Jeg sagde jo, der var nogen, der skød efter os. Jamen, de har fucking teknik, jamen hvad fuck er jeg? Sig lige, hvis de hopper over. Jeg ved det ikke, jeg kan ikke se det. Husk lige at tage på Esper. Jamen, jeg kan ikke se, hvis de hopper over. Okay. Jeg kører en grøn bil. Ja, der kommer en fucking HSV, og det er Lannister også nu. De har en syg i hovedet om. Hvor skyder de fra? Jeg ved det ikke. Mark, kan du nå rebelshoppen? Eller har du et ekstra scope, Mark? Der er en derude på bakken, PT. Jeg tror ikke. Mark, har du et ekstra scope? Kig lige. Nej, det har Jeg jeg tager ikke. dem fra siden. Okay, nice. Giv den der HSV advarselsskud, Mark. Der er en PT, der hopper over, Mark. Der er en, der lige hopper over. En nede. Nice. Er det ham, der hoppede over? Og jeg kan se, hvor der er. Nej, det var ikke... Nej, jeg tager dem ud fra siden nemlig. Kig, du kan se, hvor der er en. Han er lige ved Crystal Backer. Grøn User bil. left your channel. Der er en inde, der er en inde. Er der en inde? Ja, der er en oppe på taget. Op på hvad for et tag? Hvem er det, der kører rundt i User forsvigeren? joined your channel. Det er Pule. Det er lige ved Crystal Backer. Ja, der er en søg. Ja, der er en oppe på taget. En oppe på det tag, som I er i. User Der er en inde, left der er en inde. Hvor HSV? Han har User søgt dig, left Mark. your channel. Han washer, Mark. Han washer mig. Wow, jeg skød ham der 7 gange i User ryggen. joined your Mark, channel. fik du ham? Nice. Mark, du fik ham ikke, vel? Nej, Mark er død User for was moved helvede. out of your channel. Fuck, han døde. User was moved to your channel. Jeg tager ham lige fra siden. Hvem er det, der står og sidder og kigger rundt i third nu? Hvordan kan han da ikke dø? Du er stemt, at der ikke har startet noget. What? Hvordan kan han ikke dø? Du Jeg har skød skudt ham lige 7 for gange. Hvad sker der her, mand? Mark, din gun var jo også en lynx. Nej, det der, det er overdrevet, hvordan han ikke er død endnu, ham der. Ja. Ham der Michael Elite, han sidder med et eller andet. Ja. Hvor er han henne? Kan du se det? Ja, jeg har skudt på ham sådan 20 gange nu. Se lige, når han reloader.
Han sidder om bag huset nu. Jeg skulle på en Han er 20. nede. Fuck, det er på tide, det der. Han siger fucking User fail joined your til channel. mig. Han skal holde sin kæft, seriøst. Det er ham, der kommer og siger til hende op til politiet, så han skal lukke røren. Jeg har det User ikke på left your video. channel. Han siger, det er fail Der kommer en jobber, Sig, hvis der kommer en politimand ind til mig. Jeg står inde i det der hus. Men det kan jeg ikke se sådan helt rigtigt. Jeg har lige lavet nogle. Jeg kan ikke høre dig, mig. User joined your channel. Der er nogen, der siger op med hende. Er der? Det er Dennis der. Ja, seriøst. Dennis, der siger op med hende. Hallo, er du sidder, død? nej, det sidder ude. Ej, jeg står og køber lige. Drenge, jeg smider den her shit. Fuck, der er mange landister. Ja, men der begynder at lande folk. Jeg skød Det en er anden, der landister. landede. Nej, men jeg skød en anden, der landede. Ej, det var egentlig godt, at være med i vores gang, det der. Jeg er fucking ligeglad, han kan lade Ja, være med at men lande. de skal bare lade være med at komme ind. Kan du... Hvor er der nogen? Jeg kommer ind på HSV lige om 2. De sidder og wallbanger, dude. Jeg kan se en af dem, nede ved den sorte HSV. User joined your channel. Ja, okay. Så bliver jeg her. Wolfbang, når jeg skød ham Arrow. lige fremme. Ja, det gjorde du også super meget. Nej, du gjorde ikke. User Fucking left your wallbang, channel. taber. User left your channel. Rip. User joined your channel. Det er egentlig, der er flere. Hvad så? Mark, skynd dig at komme ind til mig, der står en Lannister. Jamen, jeg kan ikke, mand. Der er en Lannister, jeg skynder mig lige at købe en gun, og så går vi. Hallo, min far kom bare og sagde bøh til mig. Og så fordi han rørte ved mig, så gjorde min skub bare sådan. Og så fik jeg ikke Lannister. Du sikkert kunne lige skyde en Lannister. Tag hænderne op, hænderne op. Du kan det grønne zone, det Spurt din fucking tag. Wow, ja, godt. Bøsse, mand. User left your channel. Nu har jeg tænkt på ham. Nu gider jeg slet ikke det der pis. Jeg er direkte af dem om nu. Nu gider jeg slet ikke det der. Han må... Seriøst! Det er ikke fucking værd! En af dine members, han prøver at røve mig i grønne zone. Jeg er fucking ligeglad, Jack. Du får bandet mig seriøst. Nej, fordi Dan, han råber bare hænderne op til mig. Arrow. Ikke min. Det gider jeg ikke. Jeg skyder ham nu. Drenge, skyd Jack, når I ser ham, seriøst. Han fejler her så fucking groft. Ja, men han... Prøv lige... Skyder ham! Han kører mod rebel. User left Nej, your der channel. kommer en til nu med en fucking håndpistol og fejler her. Køb den bil, Danny. Vi skal... Eller... User joined your channel. Han prøver at dæmme mig. Kom ned og hjælp mig om der Jack der. Du kommer ikke at joine! Flot fejler P igen! Seriøst, de her Lannisters, de skal fucking bare bandes, mand! De kan ikke få RP! Jeg har din ryg. Jamen, dem har jeg selv. Ingen af dem, de virker til. Fucking band dem, seriøst bare. De kan ikke fucking finde ud af RP.
Hvorfor sigter Jack på mig? Gandalf? Hvad så? Hvad sker der med Jack? Ja, det kan ikke finde noget på. Skyd om, når du kan. Han skyder allerede efter. Kom nu fucking ned for den rebel, for fuck! Jeg er på vej. Hallo, Mark? Hvad sker der, drenge? Skal jeg skyde Lannister, Det er fucking Lannister. Skal jeg bare skyde Lannister, når jeg kommer ned i byen? Ja, skyd. Jack, ikke? Han sidder Der er en, der prøver at flanke. Prøv lige at se, hvad han selv gør. Ham der Jack, han sidder og prøver at fuck. Der kommer Jack nede. Nice. Nu er du bare en bag sådan 3. Jeg skal bare skyde, hvis jeg skal skyde dem. Skyd. Bare skud. Bare skud. Hvor står de henne? Jeg kommer ned i De en står inde BMW. i selve by. De står inde i selve byen. Jeg skyder lige Jack. Jamen, Jack. Jack, han skal ikke spawne. Ja. Jamen, han må ikke deltage. Jamen, jeg er ligeglad, han skal Jeg ikke skal spawne. ikke. Kan jeg kun ud spawn og stå, eller hvad? Hvor skyder ham, ja. Jeg bliver skudt Han fra. skyder selv vores members. Og jeg ved, Jack han direkte har tænkt sig at deltage. Hvor blev Mark skudt fra? Ja, han bliver skudt ham, der koker. Hvor var Mark? Jeg skyder ham, der Jack hele tiden. Jeg gider ikke hans bedst. Mark, hvor blev du skudt fra? Skyd ham, der Jack, når han spawner. Hvad fuck er det der for en gun? What the Skyd fuck? en. 10 år, jeg For andre der er det stadig skoletid. Lige efter, den er 17, mand. De spawner lige ved siden af jer. Jeg er lige spawnet, så siger så skyder du på mig. Jamen, der er en, der hedder Gandalf, der bliver med at skyde mig. Ja, Channel. hvorfor skyder Kugo så også? Fordi jeg skød Jack, altså jeg gider ikke. User Jamen, joined your Kugo, channel. han skyder jo også bare os. Nej, han er med i deres fucking gang. Slå ham ned, Mark. Slå ham ned. Det er ikke mig, der er der. Slå ham ned. Ellers sig fucking hestehoved, og så skyd ham. Fuck hestehoved, og skyd ham. Yes, fuck. What the fuck, hvad er det der for en pistol? What the fuck, en pistol? Skyd ham nu. Fucking pistol, den der skal jeg ned og have fat i. Hallo, Mark? Jeg ved. User joined your channel. Jeg magter ikke det der. I bliver fucking ved med at skænde, så jeg ligger bare det ikke. Jeg troede, det var en seriøs politisk Error. User left your channel. Blåden skud. Sig. User joined your channel. Jeg skal ned og have fat i den der anden pistol, den har den lort. Der spawner en Lannister til. Spawner en Lannister til, bare skyde. Hvis han løber efter mig med en pistol, så skyder han. Sig, hvis han skyder på jer. Ja, der var lige en, der prøvede at komme op bag. Jamen, ham Hallo, der lad være med at tage den Lannister, der æske der, noget User fucking left lort. your channel. Den der sick der. Mark, der User kommer en left your Lannister ved dig. channel. Der er han opdaget. User joined your channel. User joined your channel. Bare skyd Jack. Jeg har lige skudt Nå, på det os. gør jeg. Hvad for en gun skal jeg købe? Hvad var det? Jeg prøver en Beretta. Mark, løb ind i det der hus, hvor Jack var. Jeg skyder bag Hvilket alle sammen, Jack. Jeg kunne da skyde på alle sammen. Nej, men hvilket hus sidder Jack i? Jeg sidder inde i det der hus bag spawn. Jeg kan lige skudt Mark igen. Ja, vi skyder ham. Vent, nej, du skal ikke rush ind alene. Vi skal være to, for vi må ikke dø. De her Glocks, jeg har nemt 16. Ja, men de bliver ved med at skyde mig i spawn, så de Ja, kan men ikke det er komme lige meget, så det er langt fordi ned. vi også selv har gjort det med dem, men altså, de kan ikke selv finde noget RP, så hvorfor skulle vi RP? Jamen, de står jo bare og skyder ind i spawn, altså. Hvor er de henne, Mark? Ja. Hvor er de henne? De er inde i det der gunstore derhenne. Der står en og piker i vinduet, Luk, GG. og der står en ved døren. De
kommer ikke så langt med det der, de siger, de ikke kommer langt. Jeg kan komme ind bag den jo. Jamen, seriøst. Jeg vil sige flot. Skyd dem nu, ham der står der, seriøst. Hvorfor er det, han er så lort? Seriøst. Danny, han Skyd folk, når de spawner. I den almindelige... Hvorfor gør I det så? Hva? Ja, jamen, cool, jeg har jo det helt på rekord. Lad være med at Det er skyde. Det er fint nok, men Jeg vil lige snakke med jer. Jeg vil bare lige snakke. Lad være med at skyde. Fordi I skyder os. Nej. Fordi I skal... Mark, jeg skyder. Vi har gjort en skid, mand. Sluk røven, bare slå være med at spawn. Skal vi skyde dem? Ja, godt. De siger, at de vil skyde mig. Hvad laver han nu? Hvad laver han De siger, de vil have lalle mig. Så. Skyder ham ned! Nice. Der er en til. Hvor er han? Inde i huset også. Han er i det her rum. Så det er fint nok. User left your channel. Skyd ham ned, han spawner, jeg spørger. User Han joined skyder your mig, han channel. rusher mig bagfra. Skyd en mate. Skyd ham, det der lige er spawnet, jeg spørger. Død. Hvad fuck er det for nogle OP håndpistoler, de har, seriøst? Ja. De er fucking selv udenom det. Du kan tydeligt se. Okay, hallo, okay guys, jeg går hen og snakker med dem. Ja, gå hen og se, vi slutter fred. Ja, vi skal ikke skyde på hinanden. Kan du se, hvorfor en bøser de er? Jamen, tag De sidder og siger, whiner over noget, de selv gør. hallo, De sidder og whiner over Jack, noget, vi de selv skyder. Okay, Jack, vi stopper med at skyde på jer, så stopper I med at skyde på os. Hallo? De skyder dig. Jack? Hallo? Ja, hvad? Hvis I stopper med at skyde på os, så skyder vi heller ikke på jer. Ja, han skyder. User joined your channel. Fucking Han er boosted da skrald. seriøst. boosted Global Elite, mand? Det lagde de selv op til. Det lagde de selv op til, det der. De gider ikke slutte fred. Super, vi skyder jer. Vi skyder ikke ham der. Hallo, dyrt, du kan bare løbe. Der er vi ikke efter. Vi er efter de der landestars, fordi de ikke fucking kan finde ud af. Seriøst, vi har lige givet dem en chance for, at vi lader være med at skyde på hinanden, så begynder de at skyde på os. Kæft, det er cunt. Fucking idiot. Fucking cunt. Læg dig fucking ned, din lille hund. Lige om lidt kommer kuku. Hvad ved? Sig til ham der til at rykke sig. Lad være med. Dyrt, du skal nok gå lidt væk. De står bare sygt. Sig til ham der, han skal rykke sig. Det har vi sagt. Han rykker sig også. Skal jeg bare skyde? Altså, vi har sagt, om de vil slutte fred. Det ville de bestemt ikke. Ellers så havde han nok ikke skudt på os. Han prøver lige at slå os ihjel. User joined your channel. What? Nice. Som de fucking stopper med at spille fucking smarte. User left your channel. Okay, vær klar begge to med at skyde dem. Fordi nu går jeg hen og spørger dem igen. Lad lige være med. User joined Danny, your ham der, channel. du vil godt Jamhos gang. Lige snak med ham. Altså, Kuku, vil I stoppe med at skyde på os, eller hvad? Snak med ham. Hvorfor? Ja, vi har lige givet Jack chancen, men så begyndte han at stå og skyde på mig. Altså, jeg gør ikke noget. Altså, det er bare Nej, jeg, nu der gør Jack det, så vi prøver at slutte fred med ham, så skyder han os. Så skyder han på os. Altså. Nej, okay. Altså, hvad? Sig, vi har sniper på startede den med tid. dig, som stod derovre. Nej, jeg skal ingen steder. Altså, det er bare jer, der bare kommer og fucking ødelægger min fredag lige nu. Er det også der ødelægger jeres fredag, eller hvad? I bliver ved med at sidde og fucking sige, hænderne op, uden man faktisk kan høre, for man sidder inde i biler og står oppe i bygningerne og alt muligt pis. Og så begynder I at skyde på os uden nogen grund. Wow. Fucking cunt. Han fik sådan en bil der, så I bare gik op. Altså, du var i bil, og User Martin var i en left your bil. channel. Fordi I kan jo låse Fuck error. User left your Godt, channel. vi bliver ved med at skyde på dem. Nu har vi givet dem begge. User joined your channel. Det gider ikke det der. Jeg har lige på spawnstedet, lige når de spawner. Ja, User så joined når your vi channel. stopper nu. Ja, det gør vi. Så skriv ned, så lad være med at skyde dem. Ham der Jack, han er bare løbet langt væk, han er. Nej, han var i den der døde chat, tror jeg. Jack, han er ikke spawnet, siden jeg skød ham sidst. Der er en chopper ikke nede, hvor jeg skal skyde. User in your channel timed out.
står nogen udenfor. Lad os skyde dem. Fucking guns. I kan bare lade være. Kan Vi man lægger stoppe? selv op til kampen. Lige præcis. User left your channel. Lad os lige tage en snak med User den næste, joined fordi your channel. men så siger vi, at han skal lægge sin godt ned i ting. Nå, ved så. Ja. Okay, Jeg er klar til at skyde min hoved, hvis han skyder. Jeg er klar til at skyde dem begge lige i skaldet. Så lad være. Ja, når du vågner, så lige ned. Se, hvis de skyder, okay? Jeg lægger mig selv i sådan en position. Skyder de, drenge? Det ser ikke sådan ud. Nej, hvad fanden er der sket med det vågning? Wow, hvor er han fucking dårlig. Skyder de? Nej, ikke indtil videre. Jeg siger, hvis de skyder, jeg kan skyde. Sig, hvis de prøver på noget. Hvis de trækker pistol og begynder at skyde, så skyd. Så skyd Jack, så prøver jeg at skyde Kugle. Mig? Ja, i stedet for at vi skyder stund sammen. Jamen, jeg står over på tanken. Mark, vil de slutte fred, eller hvad? Vil de slutte fred, eller hvad, Mark? Spørg om de vil slutte fred med Lannister. Eller ikke Lannister, mand. Nej, du skal lade om at sige, hvad skal ingen om. Hvad siger de, Mark? En af dem, der løber væk. Jack, kom herind. Jeg kan godt se dig. Jeg kan ikke lave fredsaftale ved hej politimand. Der er sgu ingen passe. Hvad siger De de, sidder Mark? og skyder alle sammen, der spawner hele sidder og kigger fucking mig med tiden. en gødt derovre. Og så står der en herinde Sig, de med gød. fucking skal stoppe. Der er ikke nogen af dem, der er på vej frem. Jo, ham er herinde. Indenfor. Hej, Han er lidt De bliver ved med at være Ja, flabet, skal vi bare tage hænderne op. Jeg har en Jeg har Beretta, virkelig det er det, jeg har. Ham kun den ene nu. De siger, at de har pakket den i rygsækken. Han står lige foran mig nu. Er I stadig flabet, eller hvad? Pulle er her, Pulle er her. Sig, No Pulle skal shit. tage hænderne op. Sig, Pulle skal Hold tage din hænderne op. fucking kæft, Dan. Jeg sidder med en fucking M16 Det er lige lige bag. meget, hold din kæft. Nej, du gør Øj, det det ikke. tager mig nu. Den søgte, du lige om bag. Ham der. Jeg har lige pakket min Beretta væk, men det var fordi de der konsti ikke engang selv Vi har vil ikke slutte gjort fred. en skid, altså hvis I Vi vil har slutte stået og fred, snakket så med dem, slår fordi dem. de Fuck selv kun blev ved med at stå og skyde på dem, og så sagde vi, vil I stoppe med at skyde på os? Og så begynder de at stå og prøve at skyde os igen. Det kan jeg sagtens, altså. Sig, Pulle, I skal tage hænderne op, eller hvad? Hold din kæft, nej. Bare sluk sammen, og så kør en bil. Jamen, hvis du så lige tager hænderne over hovedet. Hvorfor skal jeg Hvorfor tage skal mine han hænder op? hvorfor skal han tage hænderne over hovedet? Fordi jeg skal se, at det bliver sandt til din pistol. Jeg ved ikke, om jeg har Det er mere. dumt Jeg tror valg ikke engang, at jeg har det sige, mere. at han skal tage hænderne op Nå, over. det har jeg ikke. Så bare giv mig den bøde, så dropper jeg lige min pistol. Er der nogen guder her? Ja, vi skal... Ja. Hvad fuck Siger bare, hvis jeg skal. Du husker bare, hvis jeg Prøv at hold nu kæft, du er selv lige så værst. De skal hugges. Prøv at hold din Jeg kæft. siger Prøv- altså luk røven. Prøv at, hvorfor er det, du står og spiller så sej lige nu, altså? Jeg Det er åbenbart dig, der kan stå og råbe til andre biler. Stop bilen, og så begynder I bare at skyde. Og I skyder også uden nogen grund, så hold din kæft. Okay. Altså, det er også direkte chikanering med mig. Jeg gider ikke blive kaldt damper. Hvad er galt med det? Men jeg Så siger luk bare, røven. Så luk røven. hvorfor skal jeg lukke Hallo, kan du ikke bare selv... Hallo, dude, kan du ikke bare selv holde din mund, og så gå? Det er, hvis Pulle gør noget. Klokken den er 16.43, du har holdt sigtet for chikane. Chikane mod hvad? Altså, Jeg skyder ham, der Martin, kan du lige give mig den bøde, så må jeg gå? Jeg har droppet min pistol. Jamen, jeg skal bare lige... Jeg skal bare sikre mig... Jeg ved ikke, om han har selv lagt op til det. Nej, men jeg har ikke Jeg noget gav ham bare våbenlicens. skalle, politimand. Drenge, Du Jeg er er nødt meget... til lige at search dig igennem alligevel. Ja, det gør du bare. Jo, jeg tror, jeg er Acomax på mig. Jeg skal jo helt ærligt. Og siger et bare, hvis jeg scope. skal flere med en kone. Acomax og et scope har jeg. Ja, Sidste kan du også. Det vil jeg. Jeg har en fucking MP5 på mig. så er jeg her. Og kan du ikke tale pænt, eller hvad? Eller er dit ordforråd... Prøv, kan du ikke sige andet end fucking bøsse og din autist? Er det fordi, dit ordforråd er så lille, seriøst? Det er da vildt. Anholder mig. Du kan da ikke anholde mig lige her. Måske skulle du gå til Det er super. station. Har Der kan jeg du til betalt? RP. What? Nej, jeg gider ham ikke. Okay. Den er noget Må hjem. jeg ikke skyde ham. Oh shit, ja. Skal du med mig som sammen med? Nå, Jeg er så meget skrider, kom. Dennis, der kører rundt herovre. Det er der altid noget, vi faktisk kunne få dannet noget af, Peter. Hvad siger du? Nå, det er bare de der kunster og blive ved med at stå og skyde på os, og så skal vi med en chance for at overgive sig, og så valgte de bare at blive ved med at stå og skyde på. Men jeg er ligeglad. Jeg vil sagtens betale bøder. Jeg er 130 mil. Nå.
Shit. Serverlag. Synk jeres data, jeg tror den crasher. RIP. Connection lost. Error. En gadedreng på min vej, og hvis ikke jeg